Her foran os, der har vi en romark, og den er sået om den 1. maj. Og jeg har taget en spade med, og så vil jeg prøve at grave nogle roer op og se, hvor store de er. Og bagefter, så vil jeg køre op i en anden romark, og der har vi så, der er så ikke sået om, og så vil jeg lige prøve at se, om der er visuel forskel på, på roerne. Hvis vi kigger ud over den her mark, så er den jo fuldstændig ren, og det ser ud som om, at roerne har groet godt i den her sommer. Så har vi her en romark, der ikke er sået om. Og så går vi stille og roligt ned i marken, som jo også er pæn. Der er lidt kamiller her, typisk. Og der er kamiller her, hvor jorden er kørt lidt sammen. Der er også lidt vejpileurt. Jeg kan se, at der her er sprøjtet og svamp. Der er kørt i sprøjtesporene. Godt. Jeg slukker lige kameraet, og så får jeg gravet et par roer op. Så har vi gravet roerne op, eller så har jeg gravet roerne op, og her har vi de tidligt såede, og herover har vi de sent såede. Og når man sådan ser dem ved siden af hinanden her, så ser det ikke ud til, at der er den helt store forskel. Men jeg kunne mærke forskel på sækkene, da jeg løftede dem. Så nu kører jeg lige hjem og vejer dem, og så ser vi, hvor stor forskel der er på, på de tidligt såede roer og de sent såede roer. Den mark, vi står, den mark, vi står i her, er sået 1. april, og den første mark, vi var i, den var sået den 1. maj. Altså, det er en måneds forskel, der er på de to roer. Godt, så har jeg vejet roerne. Og det er sådan, at der er cirka 1 kilos forskel på de tidligt såede og de sent såede. Det vil sige, at de sent såede vejer mindst, og de tidligt såede vejer mest. Det skal retfærdigvis siges, at der er flere roer per kvadratmeter i de sensåede. Der er måske 90.000 per hektar, eller ja, og i de tidligt såede er der måske 75. Så det skal man også lige tage højde for. Men en tydelig forskel, det er der i hvert fald. Under alle omstændigheder vil jeg altid vælge at tage de senest såede roer op først, for der er stadigvæk størst potentiale i de tidligt såede. Så det var jeg, hvad jeg fik ud af mit lille forsøg.